gyser. Når jeg oplyser, det er en gyser. Er det en gyser? Det er ikke for at belære dig, men har ærligt lyst. Hvordan kunne du finde på at tage mig seriøst? Jeg behøvede ikke advokat, du husker selv hvordan det var. De første damer jeg har, de holdt det nu begge par. Plus den første dem der faldt for mig, der spurgte om hun kunne være min. Jeg er ikke min veninde, men jeg husker at hun er din. Og det er så sygt for selv min nummer 2 kvinde. Gæt en gang, hun er også din veninde. Og det er så dumt når du igen får brugt dagen på at tænke på mig, når du burde tænke på en flugtplan. Håber du føler dig tryg, du forstår jeg bare en bandit. Jeg vil ikke knuse jer, der bare en mand, der forlidt det med. Du leder efter et forhold, og hvorfor har du valgt mig? Ja, din mor, hun burde have fortalt dig, at 20 knægte, de ikke elsker. Ja, dine veninder er mine ekser. Du troede der var en chance mellem os, men jeg må indrømme, baby, det er ikke andet end en nulddrøm. Og jeg ved, at du fryser, når jeg oplyser, det er en gyser. Er det en gyser? Du troede der var en chance mellem os, men jeg må indrømme, baby, det er ikke andet end en nulddrøm. Og jeg ved, at du fryser, når jeg oplyser, det er en gyser. Er det en gyser?